Jeg hedder Mathias Laxhøj Hansen, og jeg spiller Frank i musicalen Catch Me If You Can. Din tur, far. Ja, du klarer det fint, Søren. Kom nu, det er en duo, Frank og din. Jeg kan ikke klare det her alene. Og jeg hedder Adam Vium, og jeg spiller Frank, senior i Catch Me If You Can. Frank senior lærer sin søn, at det ikke kan betale sig med ærligt arbejde. Hvis man vil have succes i verden, så må man snyde sig til det. Og det spændende er, at Junior han ser ikke noget galt i det, han gør. Han gør ikke noget forkert i forhold til alt det, han har fået vist af sin far. Han gør jo bare præcis det samme. Min karakter er bygget ud fra en virkelig person og en virkelig historie. Det er selvfølgelig taget ud i et teaterformat, men det afviger ikke særlig meget fra filmen Catch Me If You Can. Lav din fløde om til smør. Jeg hører, hvad du siger, og jeg laver fløden om til... Musicalen spiller fra den 6. til den 15. juni i Herlev Teatervirke. Så der er det sidste ord. Jeg falder ikke langt fra stammen. Kom så.